Hej, Sasha. Kom så her. Det var godt. Er du en bandit? Nå, kan du gå væk her? Kan du køre Sasha derovre? Hvor kører med Sasha? Nej. Så kan du så gå væk med dig. Nej, nu skal vi kigge. Så, kom så. Du er så fræk. Ja. Min bror. Er det din tur? Okay, så hold den sådan her. Så skal du filme Sasha. Ja, film Sasha. Find Sasha. Skal du finde hende? Der er hun. Så, op. Au. Det var godt. Så prøv at løb. Skal jeg filme dig? Løb. Hvor skal I hen? Og Rasmus. Hallo. Kom så. Kom Sasha. Ja. Der væltede du altså, mor. Så. Ja.